Hej, i den her video der vil jeg vise dig, hvordan du laver en ny mappe og en ny frase. Efter du er logget ind, så skal du enten være på siden Mine fraser eller Tomt notat, hvor du i øverste venstre side under søgefeltet kan vælge Tilføj. Og den giver dig så muligheden for enten en ny mappe eller en ny frase. Vælger du en ny mappe, så vil der tilføjes en ny mappe med navnet Ny mappe under punktet Mine fraser. Hvis du så herefter flytter musen ned over den og klikker på de 3 prikker for at åbne funktionerne til mappen, så får du mulighed for at slette den igen. Og du skal her være opmærksom på, at hvis den indeholder fraser, så vil den slette alle fraserne i mappen, men den skal nok give dig en advarsel inden. I denne omgang så vælger vi bare lige at omdøbe den, og nu kan vi kalde den Almen Praksis. Hvis vi så vil lave en frase, så er det samme menu som før. Nu vælger vi i stedet en ny frase, og så går vi straks i gang med at redigere den. Så vi starter med at tilføje et navn, og det kan være knæsmerter. Vi kan også give den en undertitel, som hjælper med at differentiere den imellem andre fraser. Så hvis du nu har flere, der hedder knæsmerter, så kan det være, at den her det er akut, og så kan det være, at en anden hedder kronisk. En undertitel, den er ikke søgbar. Den hjælper dig bare til at differentiere dem imellem dem. Det du søger på, når du bruger vores søger, så er det tags eller titel, du søger på. Så herefter så kan vi vælge, hvilken mappe frasen den skal placeres i. Og så tilføjer vi nogle tags. Knæproblem kan vi skrive. Så kan man også søge på det. Tags kan enten være ord, der relaterer sig til den, eller det kan være noget helt unikt, som du kan bruge til at søge den her frase frem på, hvis du bruger den ofte for eksempel. Herefter så kan du skrive selve frasen, så kan du tilføje overvejelser, medier eller dokumenter, men det tager vi i en anden video. Fraserne de gemmes automatisk hver sekund, så når du er færdig med at oprette frasen, så går du blot tilbage, og så er frasen gemt i den mappe, der er valgt i mappefanen heroppe. Hvis du nu fortryder og ikke har lyst til at gemme den her frase, så klikker du blot på slet-knappen øverst, og så vil den blive slettet. Nu trykker jeg tilbage, og så kan vi se oversigten igen her, og her er vores nye mappe med vores frase. Og ligesom en mappe, så har en frase også en menu med en funktion her, og her kan vi enten redigere frasen, flytte den, slette den eller dele den, men det tager vi også i en separat video. Så nu ved du altså, hvordan man opretter en ny mappe eller frase. Vi ses i næste video.